Hej, jeg hedder Kåre Schultz, og jeg har skrevet en bog. Og hvorfor har jeg gjort det? Det har jeg gjort, fordi jeg har arbejdet rigtig mange år og lavet alt muligt forskelligt. Og gennem tiden har jeg set mange forskellige brancher, jeg har arbejdet i mange forskellige lande, og jeg har dannet mig en masse erfaringer. Jeg har aldrig rigtig snakket så meget om det, fordi jeg har tænkt, når jeg var professionel, så skulle jeg kun udtale mig om det, der var strengt fagligt relevant i forhold til mit arbejde. Men gennem tiden er der jo mange, der har skrevet ting og sager om mig. De har også fundet et øgenavn, de kalder mig Hardcore. Og så tænkte jeg, nu hvor jeg holdt op med at arbejde fuldtid, så var det måske meget sjovt at fortælle historien selv.